I denne film skal vi kigge lidt på ideen bag demokrati. Demokratiet har ikke altid været en populær styreform, og først i 1900-tallet så blev den for alvor taget i brug. Demokrati det bygger på nogle bestemte værdier, og det kan både være en livsform og en styreform. Begge dele stiller store krav til folket. Verdens første demokrati opstod i antikkens Grækenland, nærmere bestemt i bystaten Athen omkring år 500 før vor tid. Men demokratiet lignede ikke det, vi i dag kalder et demokrati. Dengang der var det kun de frie græske mænd, som kunne bestemme. Kvinder, slaver, børn og indvandrere de havde ikke stemmeret, og dermed var de udelukket fra det demokratiske liv. I de næste mange hundrede år der blev demokratiet stort set ikke anvendt som styreform. Og i 1900-tallet der blev demokratiet igen moderne. I et demokrati der er det folket, som bestemmer, og alle mennesker har i princippet lige ret og lige adgang til indflydelse. Alle har ret til at vælge de politikere, som skal styre landet. Der findes forskellige former for demokrati. I Danmark der har vi det, man kalder et indirekte eller et repræsentativt demokrati. Det betyder, at borgerne stemmer på politikerne, og de politikere de skal så repræsentere danskernes holdning og træffe de beslutninger på deres, altså befolkningens vegne, og være med til at lave de love, som nu gælder i vores land. Der findes også det, der hedder et direkte demokrati. Det betyder, at alle borgere skal stemme hver gang, der skal træffes en beslutning. En gang imellem så ser vi også eksempler på direkte demokrati i Danmark. Det sker for eksempel ved folkeafstemninger, hvor vi stemmer direkte om en beslutning. Det så vi blandt andet ved folkeafstemningen om det danske retsforbehold i 2015. Danskeren Alf Ross, som vi ser her, han beskrev demokrati som en styreform, og han var kendt for at forsvare det repræsentative demokrati. Ross han var jurist, og han mente, at det repræsentative demokrati det er en metode, der kan sikre, at alle borgerne kan komme til orde og få indflydelse. Det sker ved, at folket vælger nogle politikere, der i en periode optræder som deres repræsentanter og træffer de politiske beslutninger. Han mente, at demokratiet også er en god metode til at afskede magthavere på en ordentlig måde, da politikerne kun vælges for en begrænset periode. Det afgørende for demokratiet, det var så frihedsrettigheder og retssikkerhed. Her er det skrevet op på punktform, hvad det var Alf Ross han mente omkring demokratiet. Kan demokrati så være en livsform? Det spørgsmål det stillede danskeren Hal Koch i den bog, der hedder Hvad er demokrati? Han levede på samme tid som Ross og skrev bogen lige efter 2. verdenskrig, hvor nazisterne var kommet til magten ved demokratiske valg. Her der opdagede man, at demokrati ikke automatisk fører noget godt eller retfærdigt med sig, og mange diskuterede, hvordan demokrati bedst kunne fungere. For Koch der var demokrati ikke et system eller en metode. Han beskrev demokrati som en livsform og et sindelag, hvor man lægger stor vægt på samtalen. Alle skal høres ved lange debatter, og det er afgørende, at parterne de er åbne for at lytte og forstå. Først derefter skal man så stemme om tingene. Det er også det, man kan kalde samtale-demokrati. Alle har ret til at bestemme i demokratiet, men rettighederne de forpligter. Både Hal Koch og Alf Ross var derfor enige om, at demokrati det stiller store krav til borgerne. Det kræver aktiv deltagelse af den enkelte, fordi alle borgere har et medansvar for, hvordan vores samfund skal se ud i fremtiden. Demokratiet vil ikke fungere, hvis borgerne ikke ved, hvordan demokratiet fungerer. Hal Koch og Alf Ross mente derfor, at borgerne de skulle opdrages til demokratiet. Værdierne frihed, lighed og fællesskab de er vigtige i alle demokratier, men de vurderes forskelligt i forskellige demokratier. Hvad er vigtigst? I nogle demokratier der opfattes størst mulig individuel frihed som det vigtigste.
I andre demokratier, der opfattes størst mulig lighed i samfundet og fællesskabet som det vigtigste.